Brugerstyring af databasebrugere i Plesk. Det kan være, at I har en database, I gerne vil have en ekstra bruger til. Her der har jeg inde i Plesk en testdatabase, hvor at der vil jeg så nu gerne have oprettet en bruger, der kun har læserettigheder. Så hvis jeg først går ind og opretter en bruger her og siger read-only user, giver den en eller anden kode, og siger, at den skal høre til vores testdatabase her. Og så stiller jeg her, om den skal kun kunne forbinde fra serveren, forbinde alle steder fra, eller kun skulle kunne forbinde for bestemte IP-adresser, der er whitelistet. Der kan vi sige lige nu, der er det kun serveren, vi vil have lov til at forbinde fra. Så kan vi så, nu når vi har oprettet brugeren, gå ind og indstille hans tilladelser. Så herinde, der kan vi egentlig bare gå ind og så sige, at han skal have read-only adgang. Og så kan vi sådan set bare gemme indstillingerne her nu. Og så har den her bruger kun læseadgang.